Okay, ja, ready? Hallo, må jeg få en bajer? Ja. Jeg får 3. Hvor mange er du på? Har du dig i næsen? Ja. Kom så, Emil. Kom nu, Emil. Gør noget. Det er lidt så vildt trøje. Nej, det er så fedt. Kæreste med lang. Emil. Prøv lige godt her. Det var ikke der, vi går ind igen. Prøv igen. Nej, hvor er det ulækkert det der. Ej, for helvede. Ja. Hvor var det grineren det der? Ja, fyldt med. Det er der, hvor du fælder en bajer.